lige en mere til tuben. Åh, nu skal du også ikke være så næsvis, næsvis. Steps mod A. Og en mod A lang. Jeg er altså... Oh, jeg pusher ikke op noget nok. Okay. Han går direkte op. Okay. Hvad? En der er A lang. Han går direkte bare på spotter. Jeg har ikke set flere endnu. Kan jeg trække mig? Nej, jeg har stadig en mulig support. Han er tæt B nu. Fuck! Det er ham der skød mig. Så vi er igennem til B, eller? Ja. Møllet venstre side. Ja, slået. Ja. Nu smukker det af. Og så er det bare decoy. Åh! Oh, oh, LOL! WHAT?! LOL! Klapte der. Fuck. Ulækkert. Jeg er bare ikke så. Der er en kugle gennem smoken for ham her også.